Mine damer og herrer lærere, forestil jer et øjeblik. I stiller et spørgsmål til jeres klasse, og på få sekunder får I svar fra alle jeres elever samtidig. Ikke flere hænder, der forsigtigt rækkes op. Ikke flere elever, der forbliver i skyggen. Hver stemme tæller, hvert svar bliver hørt. Vores nye svarboks revolutionerer interaktionen i klassen takket være sin forbløffende enkelhed. Maksimalt 5 svarmuligheder til multiple choice spørgsmål. Perfekt til hurtige og effektive evalueringer. 2 dedikerede knapper til ja-nej-svar. Ideelt til øjeblikkelig validering af forståelsen. Selv jeres mindst teknologivante elever vil mestre værktøjet på 30 sekunder. Ikke flere komplekse bokse med dusindvis af knapper. Vi har designet enkelhed for at maksimere engagementet. Men her er den sande revolution. Lærerens app, der integrerer kunstig intelligens. Kan I huske al den tid, I brugte på at lave jeres quizzer? De timer, hvor I formulerede spørgsmålene, fandt på de rigtige og forkerte svar, balancerede sværhedsgraden. Alt det hører fortiden til. Konkret, hvor I før brugte 2 timer på at lave en quiz med 20 spørgsmål, vil I nu kun bruge 15 minutter. Det er en tidsbesparelse på 700%. Den tid, I sparer, kan I bruge på det, der virkelig betyder noget. Støt dine elever, tilpas din undervisning og forny dine metoder. Vores AI hjælper dig med automatisk at generere spørgsmål, der passer til dit kursus. Foreslå relevante billeder til dine multiple choice tests. Juster sværhedsgraden efter dit publikum og lav varianter af det samme spørgsmål med et klik. Kort sagt, værktøjet, der ændrer alt. Enkelhed for dine elever, kunstig intelligens, der gør dit liv lettere, betydelig tidsbesparelse i dine forberedelser, øget engagement fra dine studerende, en moderniseret undervisning uden teknisk kompleksitet. Mine damer og herrer, lad ikke denne mulighed for at forvandle jeres undervisning radikalt gå jer forbi. Med denne enhed køber du ikke bare et værktøj, du investerer i fremtiden for din undervisning. Fremtidens uddannelse begynder i dag, og den begynder med dig.